Hvorfor er du hjemløs? Hvad? Hvorfor er du hjemløs? Jeg er ikke fagligt lært, så jeg fik ikke nogen uddannelse. Hvad er en god uddannelse? En god uddannelse er ikke noget, som dine forældre har valgt til dig. En god uddannelse er noget, som du selv har valgt. Hvis du vil være skraldemand, så bliv skraldemand. Det handler ikke om, hvor klog du er. Det handler om det, du brænder for. Det kan godt være, at det ikke er det job, du tjener mest på, men det er det, du vil. Hvad har du tænkt dig at være, når du bliver stor? Jeg vil gerne være ingeniør. Ved du, hvad det kræver at være ingeniør? At man har gode karakterer i matematik. Har du selv valgt det, eller har dine forældre fortalt dig det? Det har vi begge to. Men handler det ikke om at være det, man brænder for at være? Jo, men man må se, hvad man har af karakterer. Så er det jo ikke en god uddannelse for dig, hvis det ikke er noget, du gider at være. Jo, for jeg synes, det er sjovt samtidig. Så er det jo også dit eget valg. Ja. What? Hvad vil du gerne være, når du bliver stor? Arkitekt. Hvad kræver det at blive arkitekt? At man er god til matematik. Kan du godt lide matematik? Ja, det er vel okay. Det er godt. Så er du selv valgt at være arkitekt? Ja, det er rigtigt. Hvad laver man som arkitekt? Men man kan bygge broer eller sådan noget og tegne dem. Hvilket job skal man vælge for en god uddannelse for dig? Hvis du eksempelvis vil være lærer, skal du være sammen med unge mennesker. Og hvis du vil være skraldemand, handler det om din fysik end din mentalitet. Men en god uddannelse for dig er jo noget helt andet end en god uddannelse for staten. Der bliver uddannet alt for mange pædagoger og for lidt med teknisk uddannelse. Så det vil være en god uddannelse for staten, hvis du valgte en teknisk uddannelse. Men det er jo også et plus for dig, så er der jo stor garanti for, at du bliver fastansat. Hvis der er noget, du meget gerne vil være, så kan du gå på internettet og finde mere info om det, du gerne vil være. Og så kan du søge ind på en skole, hvor du kan blive uddannet det, du gerne vil være. For eksempel politimand, skolelærer og meget mere. Jeg står sammen med Kasper på 8. X. Hvad vil du gerne være, når du bliver stor? Jeg kunne godt tænke mig at være uddannet landmand. Og hvorfor det, må jeg spørge? Fordi at jeg synes, det er en god uddannelse, og den kan jeg få mange forskellige jobs med. Kan du nævne nogle eksempler? Landmand. Gå! Hvad kræver det så at være landmand? Det kræver en uddannelse og en lederuddannelse. Hvordan tager man så dem? Man finder sådan et sted, hvor man kan uddanne sig til landmand. Hvor er det henne? På en landbrugsskole. Den her video, den er lavet af Frederik Strup og Lasse Klok.